Ja? Hvad siger du? Vi skal videre. Ja. Og lige om lidt. Gider du ikke have det? Skal du have lidt også? Vi går da kaste på andre. Grisebasse.
så er det bare direkte til venstre. Det er ordentligt, du bliver filmet. Nej, det er jo mærkeligt, det er mærkeligt.
er klart de der 10 meter. Okay. Andreas, high five! Det gad sgu ikke. Andreas! Du kan være lidt fremme i sko der. Hun kunne da godt ud. Okay, Esbjerg, og når I kommer tilbage, så skal vi lige have en fest. Skal vi ikke have en fest, når I kommer tilbage? Hvis Team Tvilling starter med at lave bølgen her og hænderne ud, og så vil jeg se den hele vejen ind på plads. Og en bølge! Så bliver det Esbjerg! Den når hele vejen næsten, men det er flot. I må gerne spare lidt på fagkurser her i startzonen, så vi har ekstra til finishline. Og fordi vi er meget tæt på nogle kære naboer. Oh, ja. Så derfor holder vi lidt ekstra fag, fordi vi får en time for lidt mindre ved start i dag. Selvfølgelig flagvagter og trafikvagter undervejs, men det skader ikke at holde et ekstra vågent øje. Jeg var sikker på, at min mor og morfar har hjernen på bryllup.
Jeg venter lige på klar signal fra vores trafikvagter endnu, men det kan ikke tage lang tid. Og så er vi til tiden. Men næste, jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det. Der blev vi til Lanzarote. Ja, det bliver en rigtig dejlig dag. For prøv lige at se, hvad jeg har fået frem. Solen kom frem. Solen er kommet frem. Så er vi klar på at feste lidt senere. Ja. Okay, det var sørme ikke særlig mange der. Det er en lille fest, jeg får. Jeg kan se, at det er cirka 5 mennesker eller sådan noget. Skal vi feste lidt senere, Esbjerg? Skal vi komme først i mål, eller hvad? Ja, det er der, Andreas. Jeg kan godt lide at køre selv, så det er bare for at skubbe ham, og så kører jeg. Hvad siger du, Andreas? Jeg kan ikke køre med mig. Det er modigt. Maria Therese Olsen, din søn Johan, leder efter dig. Vi er her ved start, men hvis I lige mødes, hvor kan I mødes? Hvis du kommer herop til os til podiet, Marie, så er din søn klar, og så får I lov til at løbe udenom. Han går slet ikke lige med i det. Han skal da være med. Er der ikke nogen, der har noget brag til ham? Okay, Christian, hvordan synes du også, at det ser ud lige nu, for jeg kan ikke se dem? Altså dem, som der står i kø, dem kan jeg ikke se så godt i hvert fald. Yeah.
kan simpelthen ikke være bekendt, Morten. Kan det ikke? Nej, det kan ikke være bekendt. Nå. Jeg tror, Panda, han skal ind og se en af. Har han det? Ja, han skal ind og se en af og tænke lidt. Morten? Ja? Panda, han skal i seng. Er han i seng? Ja, uden aftensmad. Uden aftensmad endda? Uden fjernsyn. Nå, det var for meget. Et lille dask der til... Bare sådan til højre. Lige lidt mere. Perfekt. Morten? Ja? Hvad skal vi løbe hen i dag, Morten? Morten? Hvor skal vi løbe hen i dag? Ja. Lige nu tager vi lige ud på vejen. Upti! Så skal vi ind til havn og alt muligt. Ja. Det bliver meget beskidt. Nej. Jeg skal vi lige ned og smide dig i vandet. Nej, gider jeg ikke. Nej, skal jeg ikke. Ja, ja. Og den bedste måde at gøre det på, det er at blive smidt i havnen. Ja, jeg skal det der maling af. Hvad fanden er du sjovt, Alf? Det er jeg ikke. Hvad fanden er givet dig, det maling? Er det Mette? Er det Mette? Det er du undre, ikke? Jamen, hun er min pædagog. Er hun din pædagog? Ja. Hun bare kristet dig til? Ja. Jeg mødte Mette. Hun er min. Hvordan? Jeg har været sammen med hende. Hvor er det? Jeg har været sammen med Mette. Jeg skal bede hvor højt der er herhen. Hvad så? Jeg var sammen med Mette. Hun er min pædagog. Er hun din pædagog? Ja. Og lidt plads til os her. Whee! Jeg tror hun er Morten. Nå, hun er det? Ja. Nej. Også primært børn, der stod bag ved os. Morten? Ja? Vi skal jo ikke ned på stranden og have den der maling af. Skal du ned og have maling af? Ja. Her med Morten. Morten? Ja? Skal vi få den der maling af? Maling af? Ja. Vi skal bare have vasket af. Ja. Jeg skal på arbejde i morgen, Morten. Ja, det skal du ikke i den der montering der i hvert fald. Nej. Jo, jeg skal. Jo. Du er meget beskidt. Nej, jeg skal på arbejde i morgen. Sådan er det. Er det bare sådan? Ja? Jeg skal på arbejde i morgen. Skal du på arbejde i morgen? Ja. Men det kan du da ikke, når du er så beskidt. Ja. Jeg skal på arbejde i morgen. Nej. Jo. Hvad fanden er det, du ser ud? Jamen, han siger, at han er på arbejde i morgen, men det kan han da ikke, når han er så beskidt. Så bliver det da fyret. Ej. Ja, det siger du godt nok, men er det ikke søndag i morgen? Jo. Så skal du ikke på arbejde. Nej. Nej. Synes jeg også lyder som en dårlig idé. Jeg skal løbe i morgen. Skal du løbe i morgen? Ja. Det tror jeg bestemt. Det er i hvert fald det, jeg benytter mig af. Kun en kom igennem. Altså, tyk af jeg så heller ikke. Det er styr der. Ja. Jeg skal ringe til min mor, ja. Hvor er det? Det er noget af liv! Hvem er der turister? Hvem er der?
sin mor i aften? Ja. Så må du hilse. Ja. Det er galt, det der. Jamen, det er ikke det her. Jamen, det er din skyld, Morten. Er det min skyld? Ah, det er ikke min skyld. Ikke det hele. Jo. Ej. Jo, du er ikke sød, Morten. Er jeg ikke sød? Nej. Nå. Rigtig, rigtig ord. Artig, Morten. Siger du jo artig? Så nogen, der var det her, så er det så dig. Er det ikke bare ned ad trapperne med dig? Nej tak. Nej tak, Morten. Oh. Nej, jeg er farlig. Er du? Jeg gider ikke ned ad trapperne. Morten, jeg gider ikke ned ad trapperne. Gider ikke ned ad trapperne? Nej. Nu må vi da håbe, at elevatoren virker. Jeg tænker bare, at vi tager trappen med dem, og så tager vi elevatoren. Jeg lægger ikke mig. Hvor mange kan vi have ind? Goddag. Ja, så Andreas skal i hvert fald ikke gå ned, men... Nej, ikke. Er du med herind, P? Ja, dig igen, du. Ja, det var dig igen, P. Så kører vi holde med dig her, P. Dig igen, gamle dreng. Hvad hund er det her? Hvad hund er det her? Og jeg er godt ved dig her, ikke? Jo. Åh nej, åh nej, åh nej! Åh nej, åh nej, åh nej! Ding dong! Hvad? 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 Ja? Hvad? Hej. Hanne! Hvad er det? Kom så ud med dig, Lasse! Hvad er det? Hej! Hej! Er det ikke det? Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det? Hvor Så tog vi trappen alligevel. Det er farligt, Morten. Men skal ikke bare den der på vognen? Jo. Kan vi ikke bare stikke den ned i vognen her? Ja, sådan! Hallo! Den kom i den lomme der, men jeg skal få den her. Ja, vi skal tage lige her i stedet for. Sådan en lille støtte. Morten, den koster lidt kapsler, den der. Ja, det er kun 15 meter. Hvor tyk siger du, han er? Jeg ved, han kommer igennem, vi er på det. Morten, du har lov til det. Ja, ja. Godt, det kun er 5 km, det. Skal vi også
Det går rigtig godt det her. Kraft det med lavbær. Du har fået en chance. De har fået en chance. Morten. Ja. De har fået en chance. Der er kun én chance. Nej, de har fået en chance. Skal vi lige samles? Yeah.
skib, det er ikke mange skib, der er bort. Nej, det kan godt være, at vi er heldige. Ja, det er heldigt. Op til højre. Ja. Stop her, ikke? Ja. Jeg kan nu spise noget. Har du spist noget? Hvad siger du? Har du ikke spist noget? Jo, ja, altså. Nej, du har ikke spist noget. Ja? Jeg synes, du er min store søster. Ja. Hvad er det? Så er jo, det er rigtigt. Det var sgu da sejt. Jeg har lidt svært ved at se ude foran. Hvad synes du, at vi skulle læse Freja? Hun er da sød. Ja, ja. Ja, kom nu, Karsu. Kom. Hjulet dernede, så hvis du lige så hvis du løfter hjulet. Rolig. Vi har ved dig. Kom bare lidt hurtigt. Det går fint. Sådan der. Den er jo terrængående, sådan en. Vidste du ikke det? Ja, okay.
Jeg ser ud. Ja, du ser yndig ud. Jeg vokser på. Nej, du skal da ikke. Jo, jeg skal. Du skal da den her på hele dagen. Nej. Nej tak. Nej tak, Morten. Siger du nej tak til det? Dejligt at komme i aften. Gør hun det? Han har det altid godt. Det er godt, Andreas. Ja. Ja. Det er dejligt. Ja. Jeg tror, Merle, hun mangler lidt blå derop. Så langt derop. Jeg er midt af. Jeg regner ikke. Er vi vel? Nej, det regner ikke. Nej, ikke vi vel. Du kommer lidt væk. Nej, ikke. Nej, det var i går. Så? Jeg regnede i går morgen. Regnede i går? Ja, meget. Regnede meget i går? Ja. Nej, en flagstak. Gud ja. Dunk. Ja. Du har jeg det aldrig. Ja. Nalle. Rolig. Ja. Vent i vent. Ej, jeg har fået en. Vent. Nå, Karsten! Karsten! Nu kom jeg efter dig! Morten! Ja? Nå, jeg er kommet efter Karsten! Du var næste Karsten? Ja! Michael! Jeg tænker, jeg skal lige gå efter Karsten! Fange Karsten, eller hvad? Ja! Jeg laver radio! Han er jo godt nok varm.
klart. Hvis jeg nu stjæler en farum, så skyder lidt på ham. Ja, han er artig. Ja, det skal jeg så. Han er artig. Hvem er ikke artig? Karsten. Karsten er ikke artig. Nej, han skal to modsager. Prøv at se den her smølf deroppe der. Han er sgu da ikke artig. Ja. Nej, det er Karsten. Jamen, det er en smølf, det der. Jeg kan se, hvor blå han er. Det er gammel smølf. Det er for sent, Morten Karsten. Er det for sent? Du kommer stemt af uden arbejdsmad. Uden iPad og fjernsyn. Uden iPad? Og uden slik. Uden iPad og fjernsyn. Ja. Åh, det er spændende. Ja. Hvordan? Ja. Jeg holder op. Karl Morten. Holder du øje? Ja, jeg holder øje med ham, Karsten. Morten. Ja? Jeg holder øje med ham, Karsten. Holder du øje med Karsten? Jeg skal fange ham. Det lyder som det rigtige sted. Det er en griseri. Er det en griseri? Ja. Det er bare fandme stikken. Nu har jeg aldrig kommet med dig, dog. Kommet med dig. Jeg var lidt lavt til nogle af de træer der. Det kan. De er godt nok slidt, de der. Hvad siger du? Dem der, de er slemme. Er de slemme? Ja. Vi skal bare give dem igen. Ja. Vi fanger dem op på målstrengen, så. Jeg skal have noget maling. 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 Men jeg tror faktisk, vi kan finde det op i målstrengen. Ja. Men så skal vi dele mod os her, der. Ja. Og ingen af os, der skal komme rent hjem. Ja, jeg tror, beskidt. Ja. Jeg kan forsøge bilen. Ja, jeg ved godt, jeg er beskidt, men det er ikke ordentligt. Morten, ja? Hvad skal vi løbe hen i dag? Jeg tror, vi skal lidt ned i byen igen. Hej far. Hej. Var det jo, jeg ringer til mor i aften? Ja. Jo. Okay. Det er godt nok den dummeste, bedste beslutning, jeg har taget med det her flag. Ja, det er lige ting, jeg stod imod. Det er cykel. Far. Åh, det er cykel der, og det er en gild. Ja, det er cykel, far. Så skal vi have noget lyserød. Jeg mener det, Morten. Jeg kan ikke gøre for det. Hvad så op med det der? Ja. Nu
Michael. Han er lidt bagud. Der er vi, Michael. Michael. Vi skal lige samle fedt her. Som nu der puster. Hva? Som nu der puster. Puster og stønder. Michael. Er det ikke Michael? Palle. Er lige så tynd som Michael. Palle. Ja. Michael han er bare han smed maling efter mig. Okay. Det gør han. Ja, ja. Han er der en ham Michael. Ja. Det er mig? Ja. Kaster med maling og alt muligt. Jeg er først på lad med. Det er der heller ikke. Ja, kom i gang. Det er mig. Så er der vel egentlig bare tilbage nu, er det ikke? Jo. Jeg skal med nu, træn, jeg er tørstig. Er du tørstig? Ja. Jeg føler mig lidt støvt i halsen, for eksempel. Men det var kun Nordic, jeg kunne se dernede. Og kun alkoholfri. Ja, det går nok. Hvis jeg løber ind i en bil, kan I så lige sige det, Brun? Jeg kan ikke se noget slag. Jeg skal have med kaffe. Skal du have med kaffe? Ja. Fordi jeg først har kaffe, Morten. Har du kaffe? Kaffe, Morten. Jeg har først har kaffe. Morten? Ja? Ja, jeg har først har kaffe. Er du klar, du kan drikke kaffe? Ja, jeg har først har kaffe, Morten. Det var godt. Rolig. Ja, Morten, er det for højt nu, eller hvad? Hvad? Er det for højt nu, Morten, eller hvad? Er det for højt? Er vi samlet? Super. Hvad siger du? Det er lunt nok, ja. Ja. Det er også toppen. Så meget plads. Hey, fat! Halle! Kan du ikke lave fælles mål 2 og 2 eller et eller andet? Sådan der.
noget sundt. Okay, jeg morgen. Morgen. Ja. Okay, jeg.